Hvad så alle sammen, velkommen til Grafisk og FIFA, velkommen til episode 13 af min serie Kongerne af Premier League. Og der er sådan en lille hurtig ændring i den her serie her, hvis man kan sige det sådan. Og det er altså det, at jeg vil begynde at spille 3 kampe per episode, fordi at FIFA 17 er lige om hjørnet. Der er bogstaveligt talt mindre end en måned til det udkommer, og jeg glæder mig som et lille barn til det. Men det er altså sådan, at den her serie er jeg faktisk utrolig glad for, og der er mange af jer, der er utrolig glad for den også. Og jeg vil så gerne have afsluttet den her serie her, inden FIFA 17 udkommer. Altså, jeg kan ikke bare stoppe den her serie. Jeg skal have den gennemført. Så derfor tænker jeg, okay, nu kører vi lidt hårdere på. Episoderne bliver måske lidt rushed. Altså, der kommer til at være mange flere episoder sådan om ugen, end der plejer at gøre. Og der kommer til at være, som sagt, 3 kampe per episode, så vi kan få afsluttet serien lidt hurtigere. Og som sagt, jeg ved godt, det lyder sikkert som om, at jeg bare tænker, den her, altså, som om, at jeg gider ikke at lave den her serie her, den skal bare afsluttes og så videre. Det er ikke derfor, det er bare fordi, at jeg vil så gerne være færdig, inden FIFA 17 udkommer. Det håber jeg selvfølgelig også, at I alle sammen kan forstå. Så derfor begynder jeg lige at køre lidt hårdt på med den her serie her. Så vi kan altså se, at vi skal ind i vores første kamp i den her episode her, mod selveste Tottenham Hotspurs, som man jo kalder dem. Og de har altså, vi kan se, de står med deres kaptajn der, Gary Cahill, som vi solgte til dem. Så vi, ja, han møder sin gamle klub her, den der kaptajn for dem. Wow, okay. Lige blev solgt til dem allerede, kaptajn. Super. Her kan vi se vores holdopstilling mod dem. Vi kører sådan mere eller mindre med den normale holdopstilling. Hazard er selvfølgelig tilbage. Han vendte tilbage efter sin skade i sidste episode, som mange af jer nok ved. Udover det, så ser holdopstillingen altså mere eller mindre ud som den ja, som den plejer. Det er nok en af vores stærkeste holdopstillinger, vi kan stille med. Så ja, lad os bare komme direkte i gang med kampen. Godt lad os, Kar. Come on, fortsæt. Så er de igennem Tottenham. Godt spillet af dem ellers. Løber ud på kanten. Come on, Torre, følg med ham. Indlægget er et kort indlæg. Vi kan ikke rigtig få bolden ikke lige nu. Vi er bare til Tottenham. Vi er nok det sidste i den her halvleg. Kan vi nå et? Vi kunne ikke nå et kontra. Okay, nej. Vi fik slet ikke lov til det. Og der står sådan 0-0 i halvlegen. Jeg tror ikke, vi har haft et eneste skud på mål, hvis vi lige ser statsen engang. Jo, vi har haft et enkelt skud. Men det har været en meget chancefattig kamp indtil videre. Og det, altså, jeg kan i hvert fald sige for mit eget vedkommende, jeg spiller bare fuldstændig på at få den udgjort her. For jeg ved godt, det her var en meget svær kamp. Så hvis vi kan komme hjem med et 0-0 resultat, det vil være fuldstændig fantastisk for mig faktisk. Men jeg tænker, vi lige laver et par udskiftninger. Jeg tænker i hvert fald, vi kan lige kigge på, hvad vi har at skyde med. Christian Eriksen i stedet for Oscar. Oscar har gjort det så forfærdeligt godt. Så jeg tænker, at vi prøver at sætte Eriksen ind. Og så gemmer vi de to sidste udskiftninger. Finder William, spiller den kort her. Kommer igennem William. Det er fantastisk lavet at straffe. Ja tak. Bliver dømt straffe af det her. William bliver altså lige klippet i skudøjeblikket. Og nu kan vi. Vi har i hvert fald muligheden for at komme foran 1-0 her. Så lad os håbe på det bedste. Guldkort til Dembélé også. Det er altså rigtig godt lavet af William. Og bliver selvfølgelig ja, taklet og fuldstændig korrekt dømt straffespark til os. Og det er Benzema, der skal tage. Come on, Benzema. Damn, og han tager den altså, Hugo Lloris. Piss os. Kæmpe skam. Og så står vi altså nu i det 82. minut, og altså spillet går meget bare sådan frem og tilbage hele tiden. Der er ikke rigtig nogen, der tør angribe, der er ikke rigtig nogen, der tør at tage nogen chancer. Det er sådan meget sikkert spil, det vi laver, så der kommer ikke særlig mange chancer. Jeg tænker vi lige, jeg ved ikke om vi vil gå efter sejren, eller om vi bare skal holde os til den uafgjorte. Jeg tænker vi sætter Laporte ind i stedet for Naldo i hvert fald, for han er ved at være godt træt. Og så tænker jeg, at vi smider Jorginho ind i stedet for Hazard. Frem til William. Eriksen med bolden. Finder Benzema. Skal vi lige have en sidste chance måske? Vi finder Christian Eriksen i dybden. Christian Eriksen dribler ind til sit venstre ben og skyder på mål. Og den går lige forbi stolpen. Damn, en chance ellers. Der kunne vi altså gå op og få sejren der. Og så bliver kampen altså fløjt i dag der. Damn, jeg føler faktisk, at vi havde chancerne til at kunne få en sejr ud af den kamp. Men stadig et fint resultat, så altså jeg havde gerne solgt den her kamp for 0-0 inden man havde gået i gang, men det straffespark vi brændte, og så også Christian Eriksen skud til aller sidst. Jeg føler godt, vi kunne have vundet den her kamp, men stadig, som sagt, fint resultat. I'll take it. Men vi skal selvfølgelig bare direkte ind i næste kamp her mod Bournemouth,
Og vi kan altså tage et hurtigt kig på holdopstillingen. Laporte er tilbage i startopstillingen. Christian Eriksen var til at starte den her gang. Han gjorde det faktisk okay for os, da vi skiftede ham ind mod Spurs sidste kamp. Det samme gjorde Jorginho. Jeg prøver at give ham lidt tid, for Hazard, fordi Hazard var faktisk ikke så fantastisk i sidste kamp. Det samme var William heller ikke, så hvis det var så Pedro ind i stedet for på højre kanten. Og så har vi altså også Pato op foran, fordi heller ikke Benzema, jeg ved ikke, hvorfor står Benzema overhovedet, men så sidder vi ham ikke engang på banen. Men ja, han, Benzema gjorde det heller ikke så fantastisk i sidste kamp, så vi prøver altså at give Pato lidt spilletid der op foran. Og ja, vi skal sådan set bare i gang med kampen. Spiller den rigtig godt rundt. Kan slet ikke få fat på bolden. Indlægget er et godt eller slagsen, altså godt taget Courtois. 2 minutters tillægstid. Kan de nå en sidste chance til Bournemouth, eller kan vi nå en sidste chance, hvis vi når at intercepte bolden? Det kan vi ikke, og der bliver forhold til halvleg. Wow, den halvleg gik utrolig hurtigt. Jeg har altså måske lidt lækkert spillet, men okay. Vi prøver altså lige at finde lidt forbedringer. Jeg vil gerne have en anden holdopstilling, så vi prøver at gå med en 4-1-2-1-2. Hvor holdet, hvordan skal vi have det til at se ud? Sådan her, tænker jeg. Og så sætter vi Benzema op foran, og skulle man sætte Oscar ind? Nej, jeg tror, vi holder den sådan her. Godt spillet igen, og så er det ikke ham der, men den sidder heldigvis lige på Courtois. Oh. Oh my fucking god, hvad skete der der? Hvad skete der lige der? Han de skyder på mål, okay, fair nok, og så... Jeg trykker ikke på trækken eller noget som helst, men han ligger bolden ned og... Okay. Christian Eriksen finder godt nok Pato, det er faktisk godt spillet. Kan ikke rigtig komme igennem Pato. Pedro får bolden ud på kanten. Får det indlæg ind over, og den ligger til Pato, og vi får hættet den ind til 1-1. Wow, at den der gik ind, det så godt nok meget mærkeligt ud, men okay, altså jeg tænker, nu står den vist lige i heldige mål. Faktisk et okay opspil, vi får lavet rigtig godt indlæg af Pato. Den ligger lige i knolden på Pato, og rigtig skidt målmandsspil faktisk er den, der går ind. Marcelo med bolden, finder Pato, finder Benzema. Hvad kan Benzema? Han kan finde Pato, det er rigtig godt opspil. Kommer igennem Pato, kan han gøre det til 2-1? Og han rammer stolpen, Pato. Come on, så tæt på. Finder Jorginho. Finder Christian Eriksen, skyder ud fra, et fornuftigt spark, og den bliver altså lige snuppet af keeperen der. Et kvarter tilbage i kampen. Vi presser altså fortsat op på, at vi meget gerne have fat i en sejr her, hvis må jeg ærligt indrømme. Jeg tror, vi skifter Oscar ind i stedet for Christian Eriksen. Og så skal vi have William ind i stedet for, eller skal vi det? Jeg tror, vi sætter Hazard ind i stedet for Jorginho. Matic finder Benzema. Ja, okay. Jo, jeg har den stadigvæk, I guess. Ned til Marcelo, ud på kanten. Ind over Mea. Hvem har vi ind over? Vi har Pato. Rigtig godt husket ellers. Ah, kom igen. Spiller den bare rundt i forsvaret nu. Vi lægger rigtig højt pres på. Der er kun 1 minut tillægstid. Så skal det altså være nu, hvis vi skal have fat i det mål. Op og vinde den der. Så er det sidste chance nu. Matic finder Pedro. Pedro bliver altså taklet, og så tror jeg desværre, det var det. Dammit. Vi fortjente så meget bedre i den kamp. De har et enkelt skud på mål, tror jeg, er Bournemouth. Ja, de havde så to. Og det ene af dem er sådan rigtig... Jeg ved ikke engang, hvad der er sket, men de scorede åbenbart på det, og vi brænder faktisk utrolig mange chancer. Den skulle jeg have med ud af i den kamp der. Men, nevertheless, vi skal altså ind i tredje og sidste kamp i den her episode her mod Sporting CP i Champions League. Og vi er som sagt allerede videre i turneringen her. Jeg tror faktisk, det sidste kamp i gruppespillet. Så vi stiller selvfølgelig op med næsten fuld reservehold, så går nok lige Benzema op foran, eller så har vi Kennedy inden, Loftus-Cheek inden, Hector Miaske inden. Første gang de to spiller sammen overhovedet. Vi har Barber inden på venstrebakken, og Emilie starter også inden for første gang. Nogensinde, tror jeg, det er hans første gang, at nogensinde spiller for os. Så ja, det kan godt være, at vi ikke kommer til at spille så fantastisk godt i den her kamp her, men stadig, altså vi kan lige godt give de unge noget spilletid nu, hvor vi allerede har vundet gruppen faktisk. Det er meget farligt kasten ind foran mål. Benzema opsnapper. Så han igennem Benzema. Gør det til 1-0. Rigtig, rigtig, rigtig dumt spil af Sporting. Giver os direkte målet væk faktisk. Og Benzema gør det altså til 1-0 for os her. Barber med bolden. Finder Pedro. Barber, wow. Sikke et løb han tager. Han løber igennem hele vejen der, Barber. Skyder på mål. Og rammer overliggeren efter den bliver...
Deflektet bolden. Nej, hvor er det synd for Barber. Ikke for målet der. Dani Alves. Finder Benzema. Benzema videre til Yaya Touré. Så er Dani Alves løbet helt fri på kanten. Hvem finder han ind foran? Finder faktisk Kennedy. Wow, en... Okay, det var faktisk en meget god aflevering ellers. Dani Alves måske lige lidt for meget fart på. Vi kan desværre ikke få scoret til 2-0, men 1-0 til os ved halvlejen. Vi sidder fuldstændig på den kamp. Jeg tror ikke, vi har haft det eneste skud på mål. Sporting, vi kan lige se kampfaktorerne. Nope, vi skulle meget gerne have ført med mere end et mål. Men stadig, fint at gense videre. Jeg ved ikke, om vi skal lave en udskiftning. Jeg tænker, jeg vil gerne lige have sparet nogle spillere, så vi smider Partu op foran i stedet for Benzema. Bare med bolden. Det er fornuftigt lavet. Finder jeg Touré, så skal den lukkes meget gerne. Ja tak, jeg er Touré. Gør det til 2-0. Sådan skal det gøres. Det er utrolig godt lavet af dem. Wow. Matic finder jeg Touré. Så kan vi køre kontra. Det er en fornuftig aflevering til Partu. Skal det gøres til 3-0? Det skal det ikke, nej. Frem af stolpen. Hvor er han godt nok uheldig, Partu. Ramte også stolpen i sidste kamp. Altså, hvad skal der ske? Op til Kennedy. Op til Partu. Partu er i dybden. Jeg vil gerne have det mål med Partu. Han fortjener det sgu. Han fortjener det, jeg talte Partu. Kom on, Partu. Så er det nu. Ja tak. Gør det til 3-0, Partu. Og så er der altså fuldstændig sat... hvad kalder man egentlig? Altså kampen er lukket. Eller det var han i forvejen, men... Ja, sådan ligesom, han kan sige lige sat prikken over i'et på den måde. Så man kan fortælle sig... Jeg ved ikke, hvad jeg prøver at sige. Men nevertheless, vi skal have en udskiftning. Og vi har så to Moe her, som ikke har spillet en eneste gang for os endnu. Det får han lov til her. Vi skifter dem ind i stedet for... Men jeg skal tænke her. Og så sætter vi... Viljani i stedet for Pedro. Ja, Pedro er meget træt. Giv lige Viljani de sidste minutter på banen også. Det er fornuftigt lavet af Tomori, vi lige har skiftet ind. Det er sgu meget godt. Meget gode ting, vi ser. Op til Partu. Skal det være 4-0? Det skal det i hvert fald. Damn. Og vi havde problemer med at vinde over Bournemouth. Og så kommer vi her mod Sporting, og så fuldstændig gennemtæsker vi dem bare på hjemmebane. Partu med sit andet mål, og det er bare fantastisk. Og så bliver der også fløjtet af til fuldtid af dommeren. Og vi vinder altså kampen, som sagt, 4-0. Fuldstændig gennemsmørt. Vi havde endda boldbesiddelsen, for en gang skyld. Det var så sgu med 52%, men Sporting havde ikke et eneste skud på mål. Vi havde 10 skud, 7 i alt. Og det er altså en fantastisk afslutning, vi får på episoden. Vi kan altså lige vil tage et sidste kig på tabellen med det samme her. Vi fører altså med hele 9 point ned til United og 10 point ned til Newcastle af alle hold og Swansea og Leicester. What? Okay. Men fint nok. United har godt nok lige en kamp i overhånden, men stadig vi ligger fornuftigt foran dem i hvert fald. Lidt ærgerligt, at vi ikke får de 2 point ekstra mod Bournemouth. Men fint. Vi er altså i december. Vintertransfervinduet nærmer sig, og jeg glæder mig utrolig meget til, det kommer. Vi skal møde Leicester i næste episode. Og næste episode, jeg kan ikke love, hvornår den udkommer, men i hvert fald, jeg lover, at der vil komme minimum en episode mere i den her uge. Så bare roligt. Der bliver altså ikke mere for mig i den her episode. Så hvis I også har nyt den her episode her, så må I selvfølgelig gerne huske at smide et like på videoen. Husk selvfølgelig også altid at gå ned og subscribe, hvis du vil se mere. Og vi ses.